Torkild Brunsvig og Skjern. Det er nu blevet en tirsdag, den 26. januar 2021. Og jeg har igen været på farten. Midt i det hele, der stødte jeg næsten frontalt sammen med en flok rådyr. Og ja, det kunne jeg godt nok ikke stå for. Nej, naturligvis stødte jeg ikke sammen med den. Men lige pludselig så var de der bare. Og ikke nok med, at de var der. Men tænk så, jeg fik lov til at få mit kamera sat på stativ, og så kunne jeg ellers stå der i ro og mag og filme dem, uden at de rystede, eftersom jeg havde kameraet på stativ. Der er en lille skygge i venstre side, det er faktisk en gren, der var foran mig, og den har den negative egenskab, sådan en gren eksempelvis, at der kan kameraet finde på at stille skarpt på den, og så får jeg altså ikke nogen gode billeder. Men det gjorde den heldigvis ikke. Og så har jeg gået hen og reageret på en annonce på nettet og købt noget, der hedder et rådyrkald. Det er sådan en lille fløjte, og hvis man aktiverer den, så skulle man altså ved hjælp af denne fløjte kunne tilkalde rådyr. Og da jeg nu var så tæt på den, som det næsten kan lade sig gøre, så kunne jeg ikke dy mig. Jeg skulle da afprøve den her fløjte, som havde kostet den formidable sum, 300 kroner. Men om jeg har gjort noget forkert, eller fløjten den ikke opfylder det, annoncen på nettet lovede mig, det kan jeg ikke vide. Men den virkede i hvert fald ikke som et kald. Tværtimod, rådyrene de flygtede over hals og hoved, da jeg afprøvede den. Så jeg tror godt nok ikke på det, som annoncen den lovede. Men det er den slags ting, der sker, når man køber noget på nettet. Beklageligvis. Rigtig god fornøjelse, og frem for alt, pas godt på jer selv. Mange gode tanker og hilsner fra Torkild i Skjern. Hej. Thank you.